Nu har vi gjort printeren klar til at kunne printe, og nu skal vi have sat vores slicer-software op. Altså det reelt, kan man sige, printerdriveren til en 3D-printer. Vi har valgt at bruge Cura, og den finder du på Ultimakers hjemmeside. Du søger simpelthen på Ultimaker Cura, eller på linket, der er her på siden. Når du så har installeret programmet, så går du op her i Preferences og vælger Configure Cura og går hen og vælger printer. Her går du så hen og siger, at jeg gerne vil tilføje en printer. Og selvfølgelig kommer den og siger, at du kan tilføje en Ultimaker, men du går ned og siger Other. Og her går du simpelthen ned og vælger Creality Ender 3 og siger tilføj. Så er den tilføjet. Det man lige kan gøre, når man er herinde, det er lige tjekke, er opsætningen helt, som man gerne vil have. I kan se, der er nogle koder, der står hernede. De ser rigtigt ud. Størrelsen er 220x220 mm, og højden er også rigtig. Det ser jo fint ud. Vi trykker log. Og så er du faktisk klar til at skulle hente din første. Lad os se, har jeg noget liggende lige her? Jeg har den her. Som automatik, så går den hen og siger, at jeg gerne vil gemme. Hvis man har sat det her lille mikro-USB ind i den her adapter, og tager selvfølgelig sikkerhedstuten af, og sætter den i maskinen, så finder den automatisk drevet, og skal se på min computer, lukker den op, men så står der også Save to Removable Drive, og så er det simpelthen bare at trykke Save. Og nede her på skærmen, så står der også, jeg kan bare trykke Eject, og så siger der, nu kan jeg fjerne den, og så er den helt sikkert fjernet. Så skal jeg have det her lille, det er altså ikke større end en lillefinger, nej, sat ind i printeren. Og det kræver altså lige lidt. Hvis den her printplade står helt herude, så kan man altså, mens den er slukket, trække den helt tilbage. Og så gælder det altså om at få den sat ind i det her lille hul. Og hvis I kunne høre det, var der et lille klik. Det var det.